Hvad er dog dette? Er det en træstamme, der er savet over? Det ligner en fjer uden at være det. Der har vi sådan et kraftfelt, som man ofte oplever, hvorfra tingene udvikler sig. Dette, at jeg arbejder med, nu er jeg altid interesseret mig for kemi, og jeg har også altid interesseret mig for at lave krystaller, krystallisationer. Det lavede vi meget i skolen, og det var jeg meget optaget af. Og så nu, hvor jeg har mulighed for at komme helt ned i de mindste molekylestrukturer, når de danner sammenhænge i krystallisationer på en flade, så begynder der jo jeg føler, at jeg er ligesom i forbindelse med både med evigheden og med mikrokosmos og makrokosmos på en gang. Og det synes jeg er dejligt. Og så en dag, jeg stod i mørkkammeret og havde spildt noget fremkalder på en film, på en klar film. Så jeg, at der var sådan en matering, som havde lidt struktur. Og da jeg jo ikke havde noget mikroskop, så satte jeg denne struktur op i forstørrelsesapparatet, og det var lige så godt som at se på det i en mikroskop. For så bredte der sig en organisk verden ud, så der var den altså. Pludselig dukkede billeder op, som man aldrig har set før. The sun follows your step and leads you back to me. You keep telling yourself that you're here, but you're not alone. And you get the feeling your mind is not your own. Så længe stoffet er opløst i væsken, så eksisterer det i en kaotisk tilstand. Hvorimod, når vi kommer til den overgang, hvor nu er der for meget stof i væsken til, at det kan eksistere i opløst tilstand, så skal molekylerne begynde at finde hinanden i de krystalflader, som der nu er tilgængelige for dem, med de elektriske spændinger, der er imellem molekylerne. Og det er overgangsfænomenet mellem kaos og en anden tilstand, som jeg ved ikke, hvad jeg skal sige om det, men der sker noget fatalt. Der sker ikke fatalt, men der sker noget uforklarligt i den tilstand. Jeg kan ikke lade være med at sammenligne det med en tilstand, som man selv kan have, at man er i en kaotisk tilstand, for eksempel i en skabende proces, at man har mange muligheder, og lige pludselig så samler det hele sig og organiserer sig næsten af sig selv. Næsten en krystallisering, der sker i en selv. Das Ding an sich, tingen i sig selv, kan man aldrig komme i forbindelse med. Kan aldrig komme vi har svært nok ved at komme i forbindelse med hinanden og opfatte hinanden med. Det er måske det tætteste, som man almindeligvis kommer. Man kunne da godt forestille sig, at der både er plads til det hellige og til det profane på en gang i denne verden.